Men altså, den der video, der er godt, men hun er lidt special. Lad os se hende. Okay, det er lidt nøje. Lad os lige prøve at gå om på den anden side. Det lignede, der var en åben dør. Kunne vi gå ind? Den er åben. Nøj, vi skal aldrig den her. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre?